Sejler man langs Østjylland, er Østerhurup Havn et naturligt midtpunkt for sejlturen nord-syd, eller som start- eller sluthavn for en tur over Kattegat. Tidligere var Østerhurup en livlig fiskerihavn med 25 kuttere. I dag er der kun nogle få lyseblå både tilbage, og aktiviteterne er overtaget af løssejlere. Havnen har plads til 180 sejlbåde og joller. Faciliteterne og de 2500 årlige gæstesejlere er et trækplaster for både fastboende og for de mange turister, der lige skal ud og se på herlighederne. Ved indsejlingen til Mariager Fjord ligger Als Odde, blot et lille mulehoved. Følger man det snoede sejlløb 10 sømil mod vest, dukker Hadsund op, hvor fjorden er smallest. Her, kort før broen, ligger fjordens første egentlige havn, hvor Hadsund Bådelav holder til, og som med sine bare 34 bådpladser er en sand perle. Her ligger også skibet Als og slæbebåden Jakob Peter. De vedligeholder sømærkerne i fjorden, ligesom Jakob Peter fungerer som isbryder, når vinteren sætter ind. Vest for Hadsundbroen ligger Hadsund Lystbådehavn. Havnen er smuk og omkranset af Thygeslund skov. Det er en moderne havn med 125 pladser, hvor gæstesejlere altid er velkomne til klubbens arrangementer og sejladser. Længere inde nede for byen Assens finder vi fjordens nyeste lystbådehavn. Med ønsket om flere kajpladser lykkedes det i 1989 frivilligt at få anlagt Kongsdal Lystbådehavn med 99 pladser. Det rødstribede fyrtårn, der blev fundet på en skrotplads, stammer oprindeligt fra Thyborøn, og lokale fra Thyborøn har efter renoveringen uden held forsøgt at få det tilbage. På det næste stykke ændrer Danmarks smukkeste fjord markant karakter. Vanddybden øges betydeligt, så nu kan man krydse fjorden og nyde dens fulde bredde. Over for Kongsdal ligger Vive Havn. En hyggelig lille havn med mange småbådsfiskere og et stigende antal løssejlere. Vive nævnes allerede i 1268 som anløbssted, og her anlagde Christian den 4. i 1600-tallet Vivebro, et udskibningssted for kridt, ler, træ og landbrugsvarer. Længere mod vest sejler vi forbi fiskelejet Stiensminde. Her er der ved lavvandet kun en halv meter vand, så den er kun for joller. Tidligere udgik der herfra en færge til Mariager. Efter den næste odde kan man fortøje ved høllet. Det betyder hullet. Høllet ligger ved foden af de høje skrænter midt i et fantastisk naturområde. Fra høllet kan man også trage tilbage til Stiensminde, hvor der ofte er mere liv end de 33 husstande og 15 småbåde indikerer. Om sommeren kan man her købe friske fisk, is og kaffe, eller blot nyde udsigten over mod Mariager. Og Mariager er virkelig en oplevelse også fra søsiden. På havnen kan man for eksempel bese den fredede kulkran, tage en tur med veteranbanen eller gå på opdagelse i Danmarks Saltcenter. Alt sammen oplevelser, der året rundt tiltrækker mange gæster. Har man ikke selv båd, kan man her stige på Mariager Fjords turbåd Hjuldamperen Svanen, der det meste af året sejler mellem fjordens største havne og bådebroer. Længere inde i fjorden passeres Langsodden, hvor man kan gå tættere på land, da der her er stor dybde helt tæt på kysten. Ved Bramslev Bakker passeres en anløbsbro for Svanen. Her kan man også prale af blå flag-status, ligesom en lokal vandskikklub her ofte bidrager til underholdningen. I Hobro kan man vælge at besøge Hobro Lystbådehavn. Den fremstår som en flot og moderne havn med masser af liv og maritim stemning. Fra klubhuset på skråningen er der en fascinerende udsigt over havnen, fjorden og Hobro by.
Har man en mindre båd og holder af gamle sejlskibe, kan man også besøge Hobro Både- og Fiskerihavn. Den ligger på fjordens sydside, lige uden for trafikhavnen, side om side med Hobro Træskibsværft fra 1849. Sammen med de røde fiskeskuer og duften af tjære er dette originale maritime miljø en helt unik oplevelse. Og efter et besøg på f.eks. Lystfartøjsmuseet, der er indrettet i et af Hobro Havns gamle pakhuse, kan man så atter østover mod Kattegat, efter et besøg i Danmarks længste og smukkeste fjord, og dens ikke mindre end 10 gode havne. Rigtig god vind.